Ej, hvor flot. Dingelingeling. Det er Katrine. Hej Katrine, det er livet. Hej. Har du, har du lyttet? Har du hørt, jeg har prøvet at få kontakt? Ikke lige i dag. Men du tog telefonen i weekenden. Det gjorde jeg nemlig. Mhm. Og hvad er det for noget? Jeg kan huske mig, at jeg sad her i lørdags om morgenen med min datter ved stuebordet og blev meget bevidst om sådan, jeg havde et valg om, hvordan jeg ville tilgå den her morgen. Der Ja. var min normale way of doing, som ville Mhm. være lidt træt af, at Rea, hun rodede så meget, Ja. og hun var lidt sur. Og så kunne jeg mærke, der er også et andet stadie inde i mig, der banker på lige nu, som er fuld hengivelse. Mhm. Ingen modstand. Rea er ikke irriterende, fordi hun sidder der med tusser over det hele. Mm. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i dag. Ja. Jeg ved, og det kender du sikkert også, den der, når man sidder i morlivet, man kan hurtigt, nu siger jeg mand, jeg kan hurtigt falde ind i sådan en, det er jo sådan, der er jo den her rutine, det er jo sådan her, dagen kommer til at se ud, den har jo allerede planlagt sig selv, fordi, Mm. Mm. men nej, Og den der følelse af, okay, skal vi nu ind i det? ja, Igen, historien, der ligger som den her voiceover. Nå, nu skal vi have det problem op igen. Så brokker du dig om det. Nå. Og ja, og det som jeg får så meget øje på. Jeg havde for eksempel et af mine børn var utrolig vred over, at der ikke var pålægschokolade i morges. Jeg tror, brugte måske 40 minutter på det. Og det var så rart ikke at selv gå i default mode med at hæve stemmen. Jeg kunne godt se, at noget i mig virkelig havde lyst. Men med den her forståelse har jeg, og det er ikke fordi, jeg lykkes hver gang med det, fordi vi er jo også bare mennesker. Men det der med at vide, okay, det her, jamen det er ikke det samme hver dag, fordi det er et nyt nu, det er en ny oplevelse, han har. Det er helt sikkert en mekanisme, han har i det her pålægschokolade morgenshow. Øhm, men at møde op og møde ham og vide, at det går over. mm, Og jeg kan huske, jeg sad med ham i sofaen, og jeg ved, at visdom taler til mig i nuet som mor. Jeg kan ikke høre den lige nu, fordi jeg er fyldt op af irriterede tanker, fordi jeg synes, den her morgen skulle være hyggelig og rolig, og vi skulle sidde og lave de puslespil, vi startede på i fredags, og havde alle mulige idéer om, hvordan det skulle være, og hvad der ville være det mm. bedste. Og han kom så fint ud af det, og det dukkede lige pludselig bare op inde i ham selv. Sådan, okay, jeg vil godt have en ostemad. Fedt. Ja, Det laver jeg til dig. ja, Og så æbbede det langsomt ud, og så gik han ud og lavede puslespil. Og det var bare, det er virkelig noget, der har transformeret min måde at være mor på. mm, Det er at vide, at det går over. mm, Forsøg ikke at gå ind i narrativet imens og kigge på den problematiske adfærd, som om der er noget galt, og så prøve at lave en masse regler over det med konsekvens og nye rammer. Og der er noget galt i måden, jeg har gjort det på. Der, hvor hovedet netop bare kan mm. køre afsted, så mød op i nuet og møde ham i nuet Ja, og mærke efter. ja, Og faktisk var det jo hans visdom, der kom med ostemadsideen. Og det er så ja, simpelt hverdagsagtigt, men det er ja. så dejligt at vide, bare som sådan en helt grundlæggende ting, Mm, at der er noget, der mm. guider os hele tiden. Vi kan bare ikke høre det, når vi er Mm. fyldt op og lever inde i historien. Nej, han var allerede kommet på bedre tanker selv. Bedre tanker, ja. Ja, nye tanker. Ja, Hvor kom det fra, ikke? Ej, jo, det er så vildt. ja.
Og jeg kan nærmest også mærke, at jeg kan virkelig relatere til den der anstrengelse, der er i at vil have, at det der skal se ud på den måde. Mm. Altså jeg bliver næsten helt stakåndet bare ved Ja. tanken om det. Mm. Og altså al magi falder jo bare bort fra det der sekund. Eller Mhm. det nærvær der. Det Ja. forsvinder bare i den der idé om, hvordan noget skal være. Jeg havde Mm. sådan, jeg var ude at gå en lang tur i weekenden med min datter, og så sover hun lige pludselig, og så sætter jeg mig på en bænk og lytter bare, ikke med noget i ørerne. Mm. Og lige Dejligt. pludselig så føles det som om, at det der fuglelyde og børn i det fjerne fra den der park, jeg sad i, det blev bare sådan en del af mig. Som om Mm. det bare var sådan et baggrundstæppe, og jeg følte mig sådan helt flydende faktisk. Mm. Og jeg sad bare og nød den der sådan enhedsfølelse. Og så Mm. blev jeg ramt af nogle fornemmelser, en glæde, en kærlighed. Og jeg kan ikke helt præcis sige, hvad jeg blev inspireret til at gøre, men jeg blev inspireret til Mm. at skabe noget. Mm. Jeg vågnede op. Altså, det var så fedt. Jeg Altså, sad. du vågnede op i det øjeblik, du kom ligesom sådan online, lyder det nærmest Ja, som. jeg kom online. Ja. Jeg var tilbage i et online Ja. space. Ja. Du kom online uden at have haft den her telefon. Jeg var offline, ikke? Og Og så kom jeg offline. online. Ja. Ja, fra mine medier. Og normalt havde jeg taget en god podcast, jeg var i gang med, og bare Ja. lyttet. Og jeg kunne bare mærke, der var et eller andet, der kaldte mig til bare at sidde der. Og det var simpelthen sådan en fornemmelse af kærlighed ramte mig. Og så lige pludselig kunne jeg mærke mig i, Mm. de tanker, der kommer til mig nu, de Ja. idéer, der kommer ned i mit hoved nu, Mm. de er så potente. Og det har ikke noget, jeg har ikke tænkt de idéer op, men de kommer Nej. fra den her frekvens, jeg befinder mig i lige nu. Mm. Og jeg er sådan, vi kan jo ikke tænke de geniale idéer op. De kommer jo fra det stadie der. Hvad tror du, det er, de kommer fra? De der idéer, der sådan er nye, der kommer med sådan en meget livagtig følelse. Du føler dig inspireret, og jeg tænker også, at en af nøgleordene her, det er, at du føler. Altså, det er ligesom, Ja, at du mærker det, og det er ikke noget, du har tænkt før. Det nej. dukker op, kan jeg høre. Mm. Hvad Ja, det der, det dukker op fra, det synes jeg er så ja, fantastisk spændende at snakke om. ja. Det er så spændende. Og jeg kan jo ikke sige, hvad det er, fordi det er mit intellekt, der vil komme op med den. Hmm. Så begynder det at putte et koncept på, hvor kommer det fra. Men det føles jo som om, det er noget, der på en eller anden måde både er mit og ikke er mit på samme tid. Hmm. At der er noget uden for mig, men som også arbejder igennem mig, Ja. som løfter hele mit værenstadie til noget. Og på den her etage, lad os sige 10. etage, wow, der er nogle gode tanker heroppe. Hold det op, de er potente Ja. Der er muligheder. muligheder. Ja. Det er Jeg så kan vildt. sige, Katrine, også inden for den her 3P-forståelse, at Mm. jeg tror, det var en af de gamle, jeg ved ikke, om det var Dicken Bettinger, der sagde, and there are no limits to the levels i den her Nej. etagebygning. Der er Nej. ingen, altså, det er ikke sådan, at der så er 12 niveauer. Nej. Bare, og det er jo et bevidsthedsskifte, fordi hvis vi kigger på din oplevelse der, du sidder på bænken, punktum. Ja. Og der kunne du have tænkt dig i alle retninger. Ja. Du kunne have tænkt dig i en spiral, der gik nedad, eller en spiral, der gik opad. Og der var noget i dig, der var en fornemmelse i dig, der var sådan, nej, jeg skal ikke lytte til podcast. Jeg har faktisk bare lyst til at sidde her. Gå med den følelse, fordi hvad dukker op, når du lytter efter den følelse? Ja. Fordi du kunne også have lyttet efter dit intellekt, der sagde, nej, nu sover Rea, så derfor husk nu den her to-do-liste. Ja. Ting, du skal få gjort. Men Det er så du rigtigt. lyttede til fornemmelsen, og vi ved jo bare ikke, hvad det er. Nej. Og det er det, vi jo elsker at søbe rundt i, eller at finde ud af, gå på opdagelse i, okay, hvis vi møder op i livet, Ja. det her sted, på den her helt åbne,
Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, men jeg går med den her inderst inden fornemmelse af noget, der føles rart, Mm. let, godt, frit. Mm. Og ja, det må du godt. Og hvad kan så komme til at ske? Ja, præcis. Og jeg synes, det er så spændende, det der, du peger på, fordi det er jo ikke, altså, når vi får den der fornemmelse af, jeg har lyst til at sætte mig ud i solen i dag, eller jeg har lyst til bare at sidde her på bænken og ikke lytte til noget lige nu. Intellektet har tusind idéer om, hvad den der lille impuls skal føre til. Ja, ja, ja. Det er Men, rigtigt. men intelligensen er jo meget, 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 meget mere. Den er jo så ufattelig intelligent. Den er jo altvidende. Den er jo altvidende. Og det siger vi med et ord, men vi kan jo faktisk ikke forstå det. Jeg Vi forstår kan det jo ikke. ikke forstå, at vi prøver. Men bare at vide, at der er noget, der ved. Ja, Fordi netop ja. når den her inspiration er Mm, en mulighed, et sådan virkelig dybt følt, mm, kald, det mm, her. mm, Bare hvor hurtigt intellektet så er til at sige, i mit tilfælde kunne det være mit eget lille hjem. Det er mm, sådan en, det er sådan en frekvens, der dukker op i mit mm, indre. Og jeg har ikke nogen tidslinje på det, og jeg har ikke noget, men jeg kan mærke frekvensen af det her, og det er dukket op fra sådan et meget indre sted, sådan et meget indre ønske. mm, Men intellektet kan bare lægge den ene bum ned efter den anden. Det kan jeg næsten mm, se for mig, sådan de der bumme til, når man skal køre mm. hen over en bro, eller andet. Ja. Det har du ikke råd til. Jamen, børnenes far bor jo der, hvor du kan jo ikke Ja. have råd til noget inde ved Hellerup. Kan den bare. Ej. Og det, Ja. og det lukker jo ned. Det indskrænker. Ja, mulighederne. Ja, mulighederne og hele Ja. følelsen inde i er jo, så når det begynder, den der, så ved vi bare, at det er intellektet, der er i gang med at digte. Ja. Og vi lever jo i følelsen af det, vi tænker. Så vi kan jo Mm. bruge følelsen indeni til at navigere i, okay, det er mit intellekt, der er i gang. Jeg behøver ikke at lytte. Præcis. Og hvor er det befriende. Hvor er det befriende. Også bare mærke den her. Jeg stod og gjorde det i går, og bare mærkede det her. Den her frekvens af beskeden indenfra. Ja. Ej, Mia, jeg bliver nysgerrig på det der. Uden at lukke den ned. Ja. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om, det er jeg ret nysgerrig på, hvordan kender du forskel på, når du siger, der kommer, det er sådan en frekvens, der bare kommer indenfra. Jeg får sådan en, det er dit, det er dit virkelig et sandt ønske. Mm-hmm. Hvordan mærker du det kontra andre ønsker, impulser? Mm. Jeg føler, at det kommer med sådan en enhedsklang. Øh, det kommer før, om det ville da også være dejligt hvis, eller det kommer før for og imod. Mm. Det kommer før forvirring. Det kommer fra sådan et meget klart sted. Mm. Jeg kender også følelsen, jeg får den tit, når jeg er i bad. Og det ved jeg, der er mange, der gør. Der sker et eller andet med vores intellekt for mange af os. Det ved jeg, det ikke gør for dig. Ikke i bad. Mm. Det er jo også det. Prøv at høre. Tænk, hvis vi satte... Og det er jo det, man kommer til i rigtig mange retninger og Ja, steps og så videre, man skal følge. Gå i bad ja, hver dag, fordi så får du gode idéer. Jamen, præcis. det får du bare ikke, når du ikke får gode idéer, så vi kan ikke sætte regler op. Og det er Nej. heller ikke fordi, at hver gang jeg går i bad, så får jeg en god idé. Mm-mm. Mm. Nogle gange sker det, at mit sind falder sådan ret meget til ro. Ja. Og tit kommer navnene til det, jeg gerne vil lave i badet, og jeg kan bare mærke, når den er der. Ja. Det er som om faktisk, for eksempel dukkede navnet til mit børneyoga-kursus Mm. op. Jeg havde brugt månedsvis på at prøve at finde ud af det her navn, og havde lyst til, at det kom fra Divine Mind, altså fra det her guddommelige sted. Mm.
Og jeg kunne jo hver gang mærke, at det ikke var det rigtige. Det føltes bare ikke sådan, der var ikke en enhedsklang til det. Og så Mm. står jeg i badet, og lige pludselig dukker det bare op. Ringen Mm. i vandet. Jeg kunne bare mærke det. Det var hele, det var Ja. bare, jeg følte mig bare som en stor vibrerende enhed lige der. Jeg kunne mærke det i alle mine celler. Wow. Ingen Okay. tvivl. Ej, det Nej. er det hedder. Ja. Øhm, og jeg havde slet ikke brug for at spørge andre til råds. Hvad Det er synes du? spændende. Ja, Det er spændende, det du ja, siger der, synes jeg også. Det peger også på noget. ja. På en sikkerhed. Mhm. Ja, wow. Det er Ja, spændende. og det gør du jo også. Vi er jo begge to Mm. også begyndt at have mirakelbøger Ja, vi er. til at få øje på, fordi hold Ja. kæft, hvor er det let Mm. at leve i begrænsningerne. Ja, er du gal. Og tage dem for givet, som om de er sande, Ja, ja. og ikke få øje på, Fuldstændig. at det er bare det er det bånd, min Mm. båndoptager afspiller lige nu. Ja. Øh, Mm. ja, nu kan jeg ikke huske, hvor det var, jeg startede hen med det. Det vi snakkede om, det der med at have fornemmelsen af, altså så lige tråden helt tilbage, ikke? Det Ja. var fornemmelsen af, hvornår, altså den der skelnen mellem, når noget bare dumper ned i hovedet på en, Mhm. når det kommer fra intelligensen, Mm. og så når noget er tænkt op, eller fundet på, eller, ja. Og det er jo sådan, vi også, jeg tror, det er sådan rigtig mange mennesker i den her verden kommer til at leve Mm. på urare måder. Mm. Og Ja. fordi vi tror, vi skal alt muligt, og fordi vi får lyttet til afspilningerne inde i hovedet fra intellektet. Mm. Og, og måske også fordi alle har jo den her indbyggede livsintelligens, Mm. der bare altså bringer beskeder. Der er jo bare en åben kanal 24/7. Mm. Øhm, men jeg tror bare, det kan bare være så let at så komme til at leve liv på kompromis, Ja. hvor man går ned ad veje, men nu har jeg jo sat mig her, eller Mm. giftet mig med ham, eller nu har vi jo sat livet op sådan her, så nu må vi Ja. også hellere. Åh. Og der er bare, jeg, jeg har bare lyst til, når vi, det føles som om, sådan, man kan køre ud af sådan en masse små mudrede Ja. afstikkere fra den her flod, men Ja. følelsen af at komme tilbage ind i livets flod, som hele tiden lever, som hele tiden guider, Ja. den, den, den er jo fra enhedsfeltet. Ja. Så når du lytter der, så er det også det, der er det bedste for Mm. helheden. Selvom det Præcis. andet kan se bedre eller rigtigere eller Ja. nødvendigt ud. Ja. Absolut. Absolut. Ej, Mie, det er et godt billede. Jeg får altså de der mudrede stier, ikke, som bliver Jo. mere og mere, mudderpølen bliver større og Ja. større, jo længere ud man kommer, og man synker mere og mere ned og bliver mere og mere sådan handlingslammet. Jo mere. En mirakelbog, Mie. Ja, det har vi lavet. Det har vi Hver, lavet. hver især jo bare. Men Ja, ja. vi, vi bruger Og, hinanden også ikke til at minde om, at livet, livet er mirakuløst. Altså at få øje på mm, det, selvom det ikke altid føles sådan. mm. Og kan du mærke, fordi bare den tid, vi har kendt hinanden og haft hinanden til at spejle og minde om og alt Som det er i der, sådan en halvanden måneds tid, ikke? halvanden måned, jo. Jo, altså kan du mærke den der åbning, eller at det drysser lidt ekstra mere, end det plejer? Jeg kan mærke det, og have dig som en, der også mærker, at det er sådan her, livet Mm. fungerer. At det er vores design, at vi er vævet af guddommelig intelligens, og det kan gøre det her
mondæne menneskelige liv, som vi jo er født ind i. Thank God. Mm. Men at vide, wow, det her større lever inde i mig. Ja. Og det vil mig det bedste. Ja, tak. Og det er altvidende. Mm. Og det er intellektet, ikke vel, når det begynder med de her bum og lukke ned. Få øje på, det er bare en Mm. bum, eller det er Ja. bare det er et bånd, der er i gang med at afspille. Ja. Okay, tilbage til den her, til Ja. floden, til bare Ja. at lytte. Og så Mm. det kan jo også være, det er jo ikke fordi svaret nødvendigvis dukker op lige med det samme, men også bare have tillid til, okay, den her altvidende energi is figuring it out. Og den er nok Præcis. ikke i gang overhovedet med at figure out, fordi Nej. der er bare noget større, der ved, og det er jo bare det her store, vibrerende, levende øjeblik. Mm. Så at få Ja. øje på det, få øje på, okay, der er noget, der kan åbne sig i mig, og faktisk Ja. vise mig en vej, som er så berigende og blissfuld og betydningsfuld, og jeg bliver så nysgerrig. Og jeg Ja. elsker at kunne være på den nysgerrighed sammen med dig, for eksempel. Ej, Mia, jeg bliver helt levende, når du taler om det der, fordi det, som, det, som jeg mærker, det der med at læne sig ind i det der, det intelligente, det der, det altvidende, Mm-hmm. det kommer faktisk af, og selv at have forsøgt at greje det så meget, og ikke at kunne finde ud af det, og ikke at kunne greje det, fordi det kan intellektet jo ikke. Så det er faktisk, det kommer nærmest af sådan en, nu har jeg sgu prøvet nok, der er noget her, der ikke fungerer, jeg har prøvet det her i 20 år. Det fungerer ikke, når denne her tager over. Den kan aldrig finde ud af det. Jeg kommer altid til at rode rundt i noget. Det fører mig altid på afveje. Så den der træhed i at sådan forsøge at greje og kontrollere, det bliver man træt af, når man får øje på det. Ja. Og Og, så, og, ja, ja. og så i det slip i den der, jeg mærkede det for sådan et halvt år siden, så sagde jeg sådan, så talte jeg faktisk højt, eller skrev højt, og så skrev jeg sådan, jeg gider ikke mere, Gud, jeg gider ikke være chef mere, og så fik jeg sådan en besked, der kom igennem, så lad være med det, lad mig gøre det. Og Wow. vil du være min chef, Gud? Og så kunne jeg bare mærke, det gav mening. Wow. Og Ja. det var ikke noget, det kom ud gennem min hånd. Jeg var sådan, det skulle da ret sjovt skrevet det her. Ja, Og det så var bare, fantastisk. som du også hele tiden peger på, Mies, det var faktisk mere følelsen. Den Mm. der, okay, det her føles så godt efter at have prøvet så meget og være så meget i førersædet, eller tro, jeg skulle være det. Det føles så godt, at der er noget i mig, der lige pludselig slipper og har tillid. Mm. Og den følelse er nok til, at herfra vil jeg virkelig gerne leve mit liv. Ja, den er berusende. Den er faktisk Den berusende, følelse. ja, faktisk. Sådan, man bliver... Jeg, vi to havde den sammen i går, hvor at du bruger udtrykket sådan, bare føle sig højt på livet. Altså, Ja, ja. drunk on life, og ikke på... Og det er ingen ydre ting, der gør det. Jeg synes, det er den rareste, mest meningsfulde følelse at vide, at der er sådan en Mm. flod af livsintelligens, der løber igennem, og den kommer med de beskeder, Mm. brug for i nuet. Mm. Totalt, fuldstændig skræddersyet, Mm. tegnet Mm. til os, baseret på den situation, vi er i lige der. Ja, Og så det er også derfor, at det ikke giver mening at prøve at regne det ud. ja. Og det er ikke sjovt at Det er regne ikke det ud. sjovt. Det er Og hårdt arbejde. det er hårdt arbejde. Det er hårdt arbejde. Ja. Ja, og kender du det der med, at der også, der kan være noget, det kan være svært at få øje på, ikke? Men intellektet er sådan, nå, den idé, nu har jeg fanget den. Mm-hmm. Man skal give slip, og så Ja. kommer svarene. Ja. Og så, Den laver en ny regel. man laver en ny regel, og Ja. så går man ind i give slip området for at få et svar. Wow, det er smart af intellektet, ikke? Det er egoet, der gemmer sig der, og sådan, nu skal jeg bare give slip, jeg prøver at give slip i en uge, fordi så kommer der geniale idéer. Nej, der er vi allerede fanget, der har vi faktisk allerede lavet en begrænsning. Ja.
det vi taler om lige nu, er jo altså det fulde slip. Det kan være skrækindgydende. Mm. Fuld kontroltab. Mm. Og så er noget, og som har din ryg, og som arbejder for dig. Mm. Og jeg får bare følelsen af sådan, gnække mine hænder her. Sådan følelsen af sådan, what's possible? Ja. Ej, hvad er muligt, hvis jeg ikke lytter til tankerne om, at der ikke er Mm. nok af det, at det Mm. der ikke er muligt, at nu er jeg også her. Alle de tanker, der kan dukke op på forskellige tidspunkter af døgnet. Og så og mærker ind i, okay, der er faktisk mit intellekt, det kører på gammel viden. Det Mm. tænker ikke, intellektet tager ikke udgangspunkt i nuet, Nej. men Nej. vi er jo lavet til nuet. Vi er lavet til at virke Mm. fuldstændig komplet i nuet. Ja. Og vide, at der er det her, der strømmer, du er faktisk gennemstrømmet. Der er noget, der strømmer igennem dig. Mm. Der er noget, der vil skabe igennem dig. Hvad Ja. er det livet? Hvad er det, den her altvidende intelligens vil skabe igennem dig, igennem dit væv, igennem din Ja. måde at være menneske på i verden? Mm. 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 Wow. Ja. Og det, i det, du siger, det er så tydeligt et skel fra, jeg har lavet det her, jeg har skabt det her, det er mit, til Mm. det her er noget, der er Ja. det er Ja. kommet til mig. Jeg har bare været den, der har udført det. Jeg fik ideen, og jeg har brugt mit intellekt til at planlægge, så Mm. det her er kommet til. Ja. Altså den der fornemmelse af, den relation, vi har til den kreative kraft, Mm. ikke? Mhm. Vi kan gøre alt muligt for at komme i kontakt med den kreative kraft, og sådan tvinge det frem, og sådan, vi kan også allow it, tillade Mm. Ej, Katrine, jeg har lyst til, ja, jeg har lyst til at blive ved med at snakke om det her, men jeg har også det. lyst til at gå ned til mine børn hernede i Ja, køkkenet ja. og lege med en ven. Og, men jeg har lyst til at snakke videre om det her Mm, i næste mm, samtale. Og jeg synes, vi skal snakke om den her creation, altså effortless creation. Jeg synes, vi skal prøve ja, at dykke endnu mere ind i, ja, hvordan føles det at skabe herfra. Altså fra det ja, der, hvor du ikke skal bruge din viljekraft og styrke ja, og ja, ressourcer og evner og sådan mase igennem ja, med det, du tror på enig. den måde, du tror, livet skal se ud. Jeg synes, vi skal snakke om, hvordan livet skaber igennem os Klart. fuldstændig effortlessly. Det synes jeg også, Mie. Helt Ja. klart. Og spørgsmålet, altså der er så meget guf i det her. Mhm. Og spørgsmålet er, om vi skal lægge sådan ind, fordi vi snakkede om at gøre det hver fredag eller sådan noget, ikke? Fredag? Ja, du ved godt, vi stadig optager, ikke, Katrine? Nå. Folk lytter stadig med. Jeg kunne høre, du gik i, du gik i planlægningsmode. Jeg synes, vi skal snakke sammen hver fredag, 100%. Jeg ved ikke engang, hvilken dag det er i dag. Jo, det er mandag, kan jeg Det er se. mandag. Sorry, jeg troede, du havde slukket den. Overhovedet ikke. Nej, jeg havde bare lidt lyst til faktisk at have folk med på, at det er det næste, vi snakker om. Det er Men det, effortless creation. men det er jo faktisk en virkelig, virkelig dejlig tegn, fordi det Mhm. betyder bare, at der ikke er så stor forskel på det, Ja, vi... det er mega fedt. Ja, det er ret fedt. Og Ja, det var jo faktisk også lidt det, der var vores lyst, fordi vi to ja, snakker sammen hele tiden om det her. ja, det er Øhm, det. og vi havde faktisk bare lidt lyst til at invitere jer med ind i det her felt, som føles sådan åbnende og mulighedsskabende. Enormt skabende faktisk. Enormt Ja. altså enormt levende. Enormt levende. Ja. Ja, Og jo midt absolut. i hverdagen, altså Ja. det er jo bare noget, der faktisk lever os midt i hverdagen. Ja. Og nu vil jeg gå Ej, op her på trampolin. ja, må jeg spørge mit sidste Ja, spørgsmål? ja. Mie, hvis du skulle sådan give sådan et eller andet til sidst, hvordan kan folk være det her nu? Hvordan kan de, Nu, altså, nu? så Bare prøv lige lige at få øje på, hvad end du står, sidder, ligger.
går, at lige nu, der er faktisk kun det her øjeblik lige nu. Det er et stort skaberværk. Det er et stort skabende, vibrerende, bevægende, levende øjeblik. Og det er dine celler, det er alt i dig også, er en del af det her kosmos, der bare er i bevægelse hele tiden. Og hvis du kan mærke det, og tune ind på smukheden, at det er da mirakuløst, at vi er i live. Ordinære mirakler. Helt jordnære, hverdagsagtige mirakler. Prøv at få øje på, at der er noget, der kan både dukke op. Få øje på, om der er noget, der dukker op som hjælpsomt. Få øje på følelsen også. Hvis det føles træt og fastlåst og umuligt, så er du 100% dit intellekt, der er i gang. Og bare vide det, du behøver ikke gøre noget ved det, bare vide det, kan give dig en boomerang-effekt direkte tilbage til nuet, og så kan du høre igen. Og lytte efter, hvad er levende? Okay, hvad føles faktisk levende? Så måske kunne du prøve at undersøge lige nu bare sådan, hvad har jeg lyst til? Hvis det her, går på opdagelse, okay, så hvis det er sådan her, livet fungerer, at der er en livskraft, der er altvidende, som vil mig det bedste, som arbejder igennem mig, og den kommer med en følelse af retning og klarhed og enhedsfornemmelse. Og det kan jo selvfølgelig mærkes forskelligt for alle, men hvad siger den lige nu? Ja, fedt. Jeg fornemmer sådan en nysgerrighed i det, du siger. Ja. En opdagelses. Og hvis nu du for eksempel er virkelig kørt langt ned i en spiral, og du bare sådan, jeg kan overhovedet ikke høre, jeg kan ikke høre det, så kan det også bare være, okay, men bare hvad føles allermest hjælpsomt. Bare hvad, når du er dernede, det kan jo vitterligt være, sæt dig i sofaen og se en serie. Ja, Nogle fedt. gange er det allermest hjælpsomme. Vi ved ikke, hvad der kommer ud af det. Nej. Og ja, du må godt se en film, hvis det er det, du har allermest lyst til. Vi ved ikke, hvad der så dukker op ud af den filmtid, vel? Nej, og jeg elsker, at du peger på, at det er nede på det plan. Det behøver ikke være, når vi står og skal tage de store beslutninger. Start med lige nu. Hvad har din krop lyst til? Har du lyst til at lægge sig ned og hvile? Gå ud og få noget sol? Så det synes jeg er meget smukt. Du peger det sådan ind i hverdagen igen. Ja. Så alle, der lytter med, det er lige nu. Det er lige nu, du er på skolebænken. Hvad er der om det næste hjørne? Vi ved det ikke. Skal vi ikke vi skal på en eller anden måde, det kommer vi til at skrive i kommentarerne til det her, men skal vi ikke efterfølgende, Katrine, og os dig, der har lyttet med her, så skrive, hvad der er dukket op om det næste hjørne, når det dukker op, og gå ind og fortælle hinanden, okay, det der skete. Ja, må vi høre om jeres skattejagt? Er det det, må vi lige høre om de der beskeder, der er på skattejagten, som du ikke ved. Du ved ikke, hvad den besked er i det større billede. Ja, eller bare lad os åbne det op, så det behøver ikke være decideret beskeder, bare sådan, hvad oplever du? Ja, helt sikkert. Det kan være små impulser, det kan men lad os brede det så meget ud, sådan, så der ikke er nogen forventning om, at noget skal se ud på en... Ja. Det kunne være mega fedt. Også fordi, det kan bare ikke se ud på kun en måde. Det er jo igen hovedet. Og så har vi måske en idé om, hvordan føles en besked for mig. Ja, men så vi åbner os bare helt op til mirakel. Vær lige med. Vi håber, du vil være med på den her mirakelopdagelses. Ja, bare lige for en dag, så laver vi en framework, ikke? Jo. Bare lige en dag. Ja, og så finder vi ud af, om det er inde i vores Facebook-gruppe, eller om det er via et eller andet, at vi kommenterer. Det skal vi nok. Det informerer vi om i teksten, når du får den her. Ja. Okay. Tak for nu. Igen, vi havde det overhovedet ikke figured out, men det dukker bare op. Muligheder dukker op. Og vi må godt gå med det, også selvom at det ikke måske ser ud på den måde. Vi synes, det skulle se ud på.
livet er ikke planlagt, og vi kan ikke planlægge det. Og Nej. wow. Øh, præcis. Vi lægger Tak. en plan. Hvad? Vi lægger en plan et skridt ad gangen. Et skridt ad gangen. Præcis. Det er det eneste, vi kan. Ja. Tak for nu. Tak Tak fordi I for nu. lyttede med. Ja. Hej. Hej.